AB og Jeppe Pedersen har forlænget midtbanespillerens aftale frem til sommeren 2025. Det er jeg rigtig glad for, og det er noget, jeg har kæmpet for. Så at jeg kan sige, at jeg AB-spiller i 2,5 år mere, det er jeg rigtig glad for. Jeppe Pedersen kom til AB fra Hirtshals Boldklub allerede som U13-spiller. Og ungdomstiden i AB bød blandt andet på et sæt sølvmedaljer som anfører for U19-ligaholdet, inden han et halvt år før tid blev en fast del af Superliga-truppen. Man kan godt sige, at det er min barndomsklub, selvom Hirtshals måske i bund og grund er det, men AB betyder helt vildt meget for mig. Det har en stor plads i mit hjerte. Det er ligesom her, jeg har sået en hel masse timer ude og ligesom har brugt alt min tid, og det har været fantastisk helt ned fra start af fra U13 og helt op til U19, og nu står jeg her. Den 21-årige midtbanespiller debuterede for AB i 2019, og i 2020 fik han debut i 3F Superligaen. Siden har han været udlejet til først Skive IK og siden Vendsyssel FF. Det gjorde jo egentlig, at jeg fik en masse kampe under huden, og det kan jeg også godt mærke på mig selv, at det ligesom har båret frugt nu. Jeg har spillet nogle flere kampe, så det har ligesom udviklet mig mere indtil det her med at være seniorspiller. For nogle spillere tager det måske lidt længere tid end andre, og det kan jeg godt mærke, at det har hjulpet mig helt vildt meget. Og da jeg kom tilbage her, der var jeg glad for ligesom at få sat mit præg og vist, at jeg også har udviklet mig. Og det er jo ligesom det, man håber på i inderst inden, ikke? At det er her, man skal slå igennem. Så at være tilbage her, det er jo ligesom det, jeg har gået og kæmpet for, mens jeg har været væk, så det er rigtig dejligt. I efteråret fik han 6 Superliga-optrædener, 5 i de sidste 8 kampe, og i alt er det blevet til 13 kampe og 1 mål for hele Nordjyllands hold. Det er helt sikkert, at jeg gerne vil have flere kampe. Nu har jeg jo fået nogle her i efteråret, og det giver helt sikkert blod på tanden, og så skal vi ind og arbejde hårdt og hjælpe holdet så meget som muligt. Jeg skal bygge videre på nogle af de takter. Jeg synes, jeg kommer med en masse aggressivitet og presspil og ligesom være med til at være målgivende og have den sidste fod på måske også. Og først og fremmest er forårets plan klar. Vi har noget, vi skal indhente her i foråret, så vi skal ud, og så skal vi bare ud over stepperen og ikke se os tilbage.